undskyld forsinkelsen. Ja, Jacob. En kop kaffe? Nej, tak. Ja. Jamen, måske skulle jeg starte med at sige lidt om mig selv. Jeg hedder Lars Juhl og kan psyk. Og ja, ud over klinikken her, så kommer jeg efter behov og taler med jeres ansatte. Hvad med dig, Jacob? Kunne du ikke fortælle lidt om dig selv? Og hvad du er optaget af? Ja, det kan jeg godt. Jeg er Graduate and Recruitment Specialist. Jeg er gift med Maja. Mm-hmm. Hun er pædagog. Vi har Johannes på 6 år. Og hvordan er dit og Majas forhold? Det er godt. Maja er fantastisk. Hun er udadvendt, og ja, man kan vel egentlig sige, at hun er den lim, der binder vores familie sammen. Jeg er nok sådan lidt mere den lukkede type. Ja, mennesker er jo heldigvis forskellige, Jacob. Og med forskellige kvaliteter. Ja. Men efter Maja er blevet indlagt, så har jeg ligesom haft lidt svært ved at finde hoved og hale i det hele. Altså, jeg ved ikke, det hele er bare blevet lidt for meget, tror jeg. Og det er jo godt at kunne mærke efter. Og kunne sige til og fra. Hvordan mærker du det? Vores mission her, den er enkel. Vi vil gerne gøre verden til et bedre sted gennem grøn energi. Vi har en stærk kultur her. Vi ser lidt os selv som en lille familie, og derfor så er det også ekstra vigtigt med de her samtaler, at vi finder nogen, der matcher vores passion og vores værdisæt. Ja, vindkraft og grøn energi er vejen frem, og ingen tvivl om det. Det er vigtigere for mig at arbejde med nogen, der har en stærk kultur inden. Undskyld, men mig i telefon. Du bliver vist nødt til at tage den. Undskyld mig lige et øjeblik. Maja, hvad sker der? Er der sket noget? Er det Johannes? Skat. Jeg er på psykiatrisk skadestue. De vil gerne have, at du kommer herud. Ja. Vi kunne ikke holde det ud længere. Ja. Hvad? Jeg kommer, skat. Undskyld, skat. Du skal ikke sige undskyld. Ja, det er ikke din skyld. Men jeg forstår bare ikke, Maja. Hvordan kan det være, du ikke har sagt noget? Måske fordi du altid arbejder aldrig herhjemme. Undskyld. Det er overhovedet ikke din skyld. Undskyld. Hvad skete der? Jeg kunne bare ikke være i min krop mere. Det er svært at forklare. Hvad så nu? Jeg har fået noget beroligende, så skal jeg snakke med en læge. Det er bare lidt travlt endnu. Så. Hør her. Nu bliver du her på dag, ikke også? Få lidt ro på det hele. Så skal jeg nok have styr på alt det derhjemme. Ikke? Du skal nok få det godt igen. Jeg kan godt lide saltchips. Nej, det kan jeg også. Med brun suge. Hej, Johannes er nede i Krea. Hej, skat. Far, hvad laver du her? Jeg henter dig. Kom.
Hvor er mor? Johannes, du ved godt, mor har været lidt ekstra træt her på det sidste, ikke også? Mor er kommet på hospitalet. Men det er ikke noget farligt. Men hun kommer snart hjem igen. Hvor er hun ondt henne? Hun har ondt i maven. Det har jeg også. Ja, det kan jeg godt forstå, skat. Hvornår kommer hun hjem? Snart. Ja, men de næste par dage, der er det bare også 2 lidt. Så I godt, vi kan klare det? Skat. Hvad laver du, skat? Jeg beder til Gud. Til Gud. Ja, han skal hjælpe mor med at komme hjem. Okay. Det er meget sejt, den her, hva'? Tror du på Gud, far? Det ved jeg ikke rigtigt. Men ellers så virker det jo ikke. Skat. Rolig, ikke også? Vi kan hjælpe hende, ikke? Os 2. Det kan vi godt klare. Hvad siger du til, at vi går ned og ser lidt tegnefilm, mens vi skal spise? God idé. Kom. Johannes, det er med mor, ikke også? Det er ikke noget farligt. Mor, hun er bare sådan træt og lidt trist. Men lægerne, de skal nok hjælpe hende, så hun får det bedre. Og så kom jeg til at sige noget forkert før. Fordi det er ikke maven, hun har ondt. Det er sådan mere ind i hovedet. Der er sket ind i hjernen. Hun skal bare lige være på hospitalet et par dage, og så kommer hun hjem til os igen. Hun skal slappe lidt af. Kom nu, skat. Tag støvlerne på, ikke? Vi har travlt. Mor plejer at gøre det for mig. Okay. Så kom her. Kommer mor hjem i dag? Nej, skat. Ikke i dag. Men snart, ikke også? Det er jeg sikker på. Hvor er det? Nej. Væk fra den her. Ja, kom.
Ja, hej Jamila. Jeg hørte, du måtte gå i går. Ja. Ja, det er mig. Hun er bare blevet sløj. Men det er fint. Nu skal du høre, jeg overvejer en ny personlighedstest, og jeg vil meget gerne have dig med ind over. Ja, selvfølgelig. Har du tid til det? Ja, det kan du tro. Og god bedring til mig. Tak. Jeg har ikke skrevet i dig i lang tid, men det her, det må jeg dele med nogen. Jeg var i gang med maden, og pludselig sagde Johannes hej. Hej. Ikke hej til dig, mor. Hvad siger du, skat? Jeg siger hej til ham, der står ude i gangen. Ej, Jakob, du skal altså ikke give mig sådan en chok. Hvad laver du? Det er ikke far. Han står lige bag i dig og kigger. Skat, der er altså ikke nogen. Han står lige bag dig. Ej, stop så, Johannes. Ikke sjovt med ham. Det er så klamt, når børn siger sådan noget. Man bliver helt i tvivl, om de kan se noget. Der skal gaver og tak. Undskyld, skat. Det var ikke meningen, jeg skulle få skrække dig. Hvad er det for noget? Kan du vise mig, hvad man gør? Kun mig derude. Nå. Jamen, så kigger jeg bare på. Er det okay? Hej, Skjern. Hej. Hvad laver du? Vi er jo lige vågnet op i Johannes' seng. Hvordan har du? Jeg har fået mit eget værelse i dag. Okay, sejt. Jeg har talt med en læge i dag. Ja, hvad sagde lægen? Det er en svær depression, jeg har. Det siger jeg er gået med den alt for længe. Så lægen vil ikke tale om, når jeg kan komme hjem. Jeg har lige fået noget ny medicin, og de vil bare gerne se, hvordan det virker. Men det tager jo altså minimum 14 dage, før vi ved det. Okay. Du får Animas beroligende. Det er jo bare standardbehandling her. Men nu hvis jeg aldrig får det bedre. Selvfølgelig får du det bedre, Skjern. Ikke også? Du, det er jo ligesom, kan du ikke huske der på Mallorca? Ja, alt for godt. Der havde du madforgiftning samtidig med søvermænd, og du troede aldrig, du ville få det bedre. Men så kastede du op 60-70 gange. Jeg kastede det også lidt op i sympati. Så fik du det bedre. Ikke? Det kan jeg godt huske. Jeg savner jer. Måske I kunne komme og besøge mig i weekenden. Ja.
Det vil vi rigtig gerne. Det vil jeg glæde mig til. Jeg har lige fået natmedicin og skal sove, så jeg vil bare lige høre din stemme. Så godt, måske. Jeg kan også elske dig. Jeg elsker dig. Johannes? Johannes, hvad sker der? Johannes? Hvad sker der? Hvad sker der, skat? Havde du en dum drøm? Der var nogen, der kaldte mit navn, og så slikkede de på min hånd, fordi den var ude for sengen. Ej, herre. Vil du ikke ind og sove hos mig? Kom her. Kom, skat. Wow, rigtig godt. Da jeg var lille, ikke også? Der var jeg helt vildt bange for mørke. Virkelig? Ja, jeg var slet ikke lige så sej som dig. Jeg troede, at der var monstre alle steder, og de ville spise mig. Er det ikke fjollet? Er du stadigvæk bange for mørke? Kom her. Sådan. Øj. Nu skal vi sove. Det er klart værst om natten. Det er som om, at tankerne ligesom bare banker mere på, når der er stille i huset. Altså noget specifikt, der gør, at du bekymrer dig? Jamen, jeg bekymrer mig om det hele, tror jeg. Om Johannes får traumer. Om Maja begår selvmord, om... Det gør mig virkelig ondt at høre, Jacob. Men det er altid tragisk, når nogen rammes på den måde. Ja, for dem, der bliver ramt selvfølgelig, men også særligt for de pårørende. Altså, du skriver i din mail, at det er svært at takle Majas fravær. Om du er bange for at gøre det godt nok for din søn. Johannes er meget tæt knyttet til sin mor. Og jeg er bange for, at jeg ikke kan udfylde det tomrum. Eller det kan jeg ikke. Jeg kan også mærke det på ham. Jeg kan bare ikke rigtig ligesom belemre mig med alt det her, fordi at jeg er bange for at forværre hendes situation, og vi sidder super stramt i huset, så jeg er også nødt til på en eller anden måde at prøve at holde fokus på arbejdet. Det er naturligt at have sådan nogle tanker, når man er i en krisesituation. Er der en særlig årsag eller en specifik situation, som gør, at du er særlig bekymret for Johannes? Hej, Jacob. Jeg vil lige fange dig, inden du går til Johannes. Altså, han er jo normalt en glad og social dreng, men han har ikke rigtig vil tale eller lege sammen med andre børn. Det er som om, han holder sig for sig selv. Ja, altså... Maja er blevet indlagt på psykiatrisk, så det er mest bare mig og Johannes for tiden. Så det er lidt hårdt for ham. Ja, det er ked af at høre. Jeg skal nok være ekstra opmærksom på ham det næste tid. Så. Måske vil et børnefokusmøde være en god dag. Det er et tilbud fra kommunen, hvor vi kan snakke sammen om, hvordan vi bedst kan hjælpe Johannes. Ja, helt sikkert. Men det kan vi godt. Jeg skal lige have overblik over min kalender, før jeg kan lægge noget fast. Det er så fint. Du siger bare til, og mig er selvfølgelig også velkommen. Ja, tak. Hej. Hvad sker der? Hej, far. Er du klar til at tage hjem? Kommer du? Ud til jakke på. Johannes? Hvad laver du? Jeg leger. Hvad leger du? Jeg ved ikke, hvad det hedder.
Men er det sådan noget vikinge noget eller sådan noget? Det er mere gammelt. Et sted, man går hen, når man vil have noget. Okay. Og jeg ved ikke, hvordan man siger navnet. Er det noget, du har set i fjernsynet? Okay, vi skal spise om lidt. Ikke, så skal vi også have snoller og se tegnefilm. Kommer du? Rages on in Eastern Europe, countless lives are lost and families are torn apart. The sound of bombs and gunfire echoes through the streets. The civilians flee for safety. With no end in sight, the people of this region continue to struggle for survival, hoping for a peaceful resolution to this devastating conflict. But amidst the chaos and destruction, there are also stories of bravery and resilience. This is the reality of war in Eastern Europe.
far. Hvad sker der? Har du sovet godt? Ja, og far? Ja. Hvorfor sover du her? Det ved jeg ikke, jeg faldt i søvn herinde. Er det fordi, du savner mor? Ja. Det er okay. Må jeg se fjernsyn? Mhm. Johannes, hvad laver du? Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg bygger, og så lytter jeg. Lytter? Hvad lytter du til? Det er en slags vind, men indeni. Inden i dig? Eller inde i de der sten? Hvad er et moseoffer egentlig? Hvad for noget? Et moseoffer? Hvorfor vil du gerne vide det, Johannes? Det er ikke noget for børn. Men vi skal gå nu, ikke også? Vi skal ind og besøge mor. Nej. Jo, det skal vi. Mor glæder sig til at se dig. Nej, hun gør ej. Jo, hun gør, Johannes. Hun savner dig, og hun bliver rigtig ked af det, hvis vi ikke besøger hende, ikke også? Kom så. Hej. Hej, skat. Hej. Jeg bare savner dig. Skal vi sige hej til mor, Johannes? Ved du hvad, skat? Jeg har fundet nogle farveblyanter. Kunne du tænke dig at prøve at tegne lidt sammen med mig? Ja? Okay. Kom. Jeg har også stemmer kaffe til dig. Se, far. Se, far. Går det godt hjem? Det går okay. Hvorfor vil du så ikke se på mig? Hej. Nej. Det var så dejligt, at I kom. Jeg savnede jer så meget. Vi har savnet dig. Hvorfor har du så næsten ikke ringet eller skrevet? Det har jeg da også. Jeg troede bare, du sagde, at du havde brug for lidt ro. Ja, men derfor kan vi godt skrive lidt sammen. Ja, selvfølgelig undskyld. Jeg ved ikke, der er bare lidt meget. Gør du fra mig? Men nej. Nej, selvfølgelig ikke. Men jeg elsker dig. Ja, det var bare ikke altid nok. Har de sagt noget om, hvornår du kan komme hjem? Nej, eller... Den nye medicin, jeg får, virker ikke endnu. Så talte jeg med en anden læge i går, som nævnte ECT. Elektrochok? Ja. Hvorfor det? Du ser ud som om, du har det meget bedre. Ja, det er da for jeres skyld. Altså. Jeg fungerer ligesom meget kort tid ad gangen, og så sover jeg 4-5 timer bagefter. Vi skal nok klare det. Men også,
Det går godt nok derhjemme. Ja. Der har ikke været noget... Der har ikke været nogen underligt, eller... Nej, altså... Det er lidt underligt, at du ikke er der. Har du forresten fundet mine dagbøger? Ja, et par stykker. De ligger sådan lidt rundt omkring. Du har ikke læst dem, vel? Nej. Okay. Se, far. Nej. Nå, jeg ved det godt, skat. Vi ses meget snart igen, ikke også? Men jeg vil have mor hjem. Ja, det forstår jeg godt, skat. Vi må måske lige være her på dagen også. Hun kommer snart hjem. Ja. Hej, min store dreng. Jeg elsker dig. Pas godt på far, ikke også? Hej, skat. På et røde. Står på et bede. Står på et... Hvad skal jeg? Hygger du? Ja, jeg har fået en ny ven. Nå, hvor sejt. Er det en ned fra klassen? Nej, han går ikke i skole. Han er nemlig usynlig. Okay. Er han god at lege med? Hvad hedder han? Sido, tror jeg. Det er lidt svært at høre på grund af. Han taler lidt mærkeligt. Hvordan ser Sido ud? Far, han er usynlig. Nå ja, ej, hvor fjollet. Johannes, du ved godt, at jeg gerne vil lege med dig, ikke også? Godt. Hvad er det, du har der? Jeg tror, Fido kaldte det for en hørk. En hørk? Okay. Nå, jeg skal ned og lave noget aftensmad. Også det Fido. Ja, selvfølgelig. Det kommer med dig. Det er på en måde sådan lidt med blandede følelser, fordi på den ene side, så er jeg jo super imponeret over hans fantasi. På den anden side, så er det også som om, det føles lidt for ægte. Jeg ved godt, der ikke er noget mystisk i, at en dreng på 6 år har en usynlig ven, men... Nej. Det bekymrer mig bare alligevel. Altså, som jeg ser det, så reagerer Johannes på en sund og forståelig måde. Og hele hans verden er jo vendt på hovedet. Og han har hverken refleksionsevnen eller sproget til at kunne udtrykke sig. Og ja, så savner han sin mor. Og måske så bygger han med sten, fordi det var noget, de havde sammen. Måske så har han opfundet en usynlig ven for at have en at tale med. Altså en, der ikke er påvirket af alt det her, Jacob. En, som bare kan lege. Ja, sådan så jeg det også på et tidspunkt.
Et hørk er et alter, som almindeligvis bliver opført af opdynget sten. I den traditionelle nordiske religion blev et hørk brugt ved den type af ofringer, der kaldtes blot. For helvede. Johannes, spisetid! Kom du, skat! Sådan. Ja. Hvor siger du smad? Nå, jeg kom til at brænde frikadellerne på før, så der var ikke lige nok. Ja, Men siger du er alt for sulten, alt for begavet, kan kalde. Ja, det er godt med dig. Sæt dig ned og spis noget mad, ikke også, Ken? Sådan. Johannes, spis ordentligt. Hvorfor sidder du sådan der? Kom, spis ordentligt. Tag det roligt. Ikke, Skan? Du skal nok få tid til at lege bagefter. Johannes, kom her. Giv mig det der. Hvordan er det, du spiser? Giffertaffen. Hvad? Du ved godt, jeg elsker dig. Overalt i verden, ikke også? Du kan snakke med mig lige meget hvad, ikke? Om alting. Er der noget, du har brug for at snakke med mig om? Tak for mad, far. Velkommen. Jeg har næsten ikke sovet i nat. Jeg tror, det er med Johannes som manden i gang har påvirket mig. Jeg vågnede i nat utilpas og svimmel og følte mig bange. Men jeg havde ikke drømt noget. Jeg krøb ind til Jakob, og lige det jeg ville lægge mit ben over på ham, så jeg noget i hjørnet. Der sad noget der. Pludselig var det væk igen. Det må have været en drøm, men det føltes så ægte. Hvorfor har du ikke sagt noget, Maja? Hej Jacob. Nu skal du høre.
Inden du går ind til Johannes, så skal du altså lige vide, at han var oppe og slås med Vitus i dag. Okay. Altså, børn har jo deres kampe, men det her, det var voldsomt. De har leget med de figurer, som Vitus har med til legetøjsdagen. Ja, jeg kunne høre Johannes råbe, da jeg kommer ind, der svinger han med de der store linealer og rammer Vitus lige i ansigtet. Altså, det var virkelig voldsomt, og det ligner slet ikke Johannes. Det er altså vigtigt, at vi får en dato på det børnefokusmøde, for det her, det er ikke holdbart. Ja, men altså, hvis I bare finder en dag, så kommer det, okay? Hej, far. Tænker du på, Johannes? Du ved sgu da godt, man ikke må slå. Er du klar over, hvor galt du kunne være gået, hvis du havde ramt Vitus i øjet med den lineal? Hallo? Kig på mig, jeg taler til dig. Forklar lige, hvad der skete. Men det var, fordi Vitus sagde, at mor var skør i hovedet. Det giver dig sgu da ikke ret til at tæske løs på ham, Johannes. Er det væk nu? Ja, sådan. Skat, uanset hvad, ikke også? Så må man altså ikke slå. Så næste gang Vitus han siger et eller andet om mor, så går du ind og siger det til en voksen i stedet for, ikke også? Ja, gode venner. Når Vitus er død, så vil jeg æde hans tissemand, for det kan jeg godt lide. Hvad sker der her? Ikke noget, jeg snakker bare med Svupben. Hedder din usynlige ven ikke Sidu? Han har mange forskellige navne. Svupben, det er et mærkeligt navn. Det siger man ikke, for det er uhøfligt. Nej, det er rigtigt, skat. Hvad hedder han ellers? Skarpt og silleben. Nej, silkeskin og dole. Hvad snakker I så om? Alt muligt. Lego og fantasi og gamle dage. Snakker I også om mor? Mhm. Okay, skat. Så har du ikke lyst til at komme med lidt ned, så kan vi være lidt sammen? Mhm. Der er både noget eventyr og... Far, Ja, skat. jeg tror godt, jeg kan sove selv i dag. Okay. Du er blevet en stor dreng. Okay, men så kalder du bare, hvis der er noget. Skal vi sige det? Det er godt, du. Så godt, baby.
Jeg oplever, at frygt er gennemgående i dine beskrivelser. Og med god grund. Jeres familie står i en livsomvæltende krise, og ja, du er bange for, at du reagerer forkert. Du skal ikke kun tage dig af Johannes, du skal også tage dig af Maja, og alt det er uvist. Den angst, jeg føler derhjemme, altså den er jo så irrationel, fordi jeg ved godt, der ikke er noget i huset, men det er bare som om, der er en aura, eller en... Altså, det er min klare overbevisning, at du har fået det, der hedder en belastningsreaktion. Og det, med din baggrund, så ved du helt sikkert, hvad det indebærer. Det kommer med kriser. Hvordan med arbejdet i alt det her? Vil du kunne tage et par dage fri? Altså, jeg er sikker på, at Jamila, hun vil kunne forstå det, men... Jeg kan bare ikke rigtig finde ud af at sige det. Jeg ved ikke... Det er jo ikke sådan, man lige slynger ud til frokost. Hej. Hej, Jamila. Har du set min mail? Nej. Det var i forhold til personlighedstesten, så tænkte jeg, at jeg vil gerne have en bedre forståelse for integrationen i virksomheden, og jeg tænkte på, om man ikke kunne få det inkorporeret ind i den på en eller anden måde. Selvfølgelig. God idé. Ja. Skal vi tage et møde? Ja. Klokken 17? Ja, lad os gøre det. Nej, vent, jeg skal hente Johannes. Maja er stadig syg. Okay. Hvad siger du så til i morgen klokken 10? Passer det? Ja. Hvad med dig? Hvordan har du det? Det er fint. Jeg synes bare, du ser lidt brugt ud. Vi sover ikke så meget derhjemme for tiden. Johannes, han har sådan nogle mareridt, og ja, han sover inde hos os og ligger og roder rundt. Ja, så tag dog hjem. Forkæl Maja lidt. Eller måske hent Johannes tidligere, ikke? Ellers stikker af fra det hele. Hej. Hej. Jeg har faktisk noget til dig. Tak. Vi har sådan noget kreativt værksted. Det er hjemmelavet. Ja. Hvor er du god. Det er flot, det kan jeg godt lide. Jeg har også lavet sådan lidt mere feminin til mig selv. Og så fik jeg fikset hanken på den der taske og sådan noget. Okay. Du har lavet ret mange ting herude. Hvad er der med dig? Hvad er det noget? Hvad er der med dig, Jacob? Det er bare... Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det er lidt hårdt. Tror du, jeg er her med vilje? Nej, selvfølgelig ikke. Tror du, jeg er væk fra dig, min lille dreng, fordi jeg har lyst til det? Nej. Maja, det var ikke det, jeg mente. Okay. Jeg synes bare, det er hårdt, altså. Ikke, du er her, og jeg er derhjemme, og Johannes savner dig, jeg savner dig. Så kommer jeg herud, og du ser mega godt ud, og laver alle mulige ting og alt muligt. Så tænkte jeg bare, det kunne være, at du måske vidste, hvornår du kom hjem. Jeg har ikke engang været her i en uge. Jeg ved det godt. Jeg ser sgu da kun sådan her ud, fordi du er her. Det er første gang i en uge, jeg har været i bad. Altså, det kommer til at tage noget tid, det her. Ja, selvfølgelig. Jeg skal nok klare det. Tror du ikke det? Jo, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig klarer du det. Du har sådan et lys sind. Jo, alle elsker at være sammen med dig. Tror du, jeg bliver sådan igen? Ja, selvfølgelig gør du det. Selvfølgelig gør du det. Lige meget hvor du kommer, så lyser du rummet op.
dårlig mor. Nej. Du er en fantastisk mor. Det er din skyld, det her. Man har jo hans det. Han savner dig. Du er en til dig alt. Har du snakket med ham om det? Flere gange. Okay. Altså, du må godt snakke meget mere med ham om det. Med ord, han forstår, ikke? Okay. Det skal jeg nok. Jeg har faktisk printet nogle PDF-filer, som forklarer det ret fint. Bliver du hos mig? Bare. Nej, jeg skal hente Johannes. Nej, bliver du hos mig? Ja. Skat. For evigt og altid. Kom. Kom. Jeg tror, det er bælst. Det var dejligt. Ja, det var det virkelig. Jeg skal hente Johannes. Jeg bliver nødt til at spørge, skat. Har du oplevet noget underligt derhjemme? Hvad mener du? Er det fordi, du har læst min dagbøger? Det sagde jeg, du ikke måtte, Jacob. Helt ærligt. Undskyld. Det er bare fordi, de siger, at jeg skal ikke tænke på de her ting her, fordi de hjælper mig overhovedet ikke. Vel, jeg kan ikke snakke om det. Jeg vil ikke... Det kan jeg godt forstå. Det må du undskylde, skat. Har du da set noget? Har du? Nej. Er du sikker? Hvad med Hans? Har han sagt noget? Okay. Jeg elsker dig. Ja. Undskyld, jeg er lidt træt. Kan du give Johannes en kæmpe stor krammer? Altså. Jo. Du er en idiot. Ikke sige for blodtag. Nej. Johannes? Far. Hvad er det, du laver med de sten der? Jeg leger. Kommer du ikke med ned? Vi skal spise. Gør mor snart. Hvad for noget? Gør mor snart. Nej, Johannes. Det gør hun ikke. Det er ikke sådan en sygdom, mor har. Men mor, hun er træt, og derfor er hun henne på hospitalet, og så får hun det bedre, ikke også? Hvorfor tror du, mor skal dø? Det ser svupben. Er det ham, din usynlige ven? Hvorfor hedder han egentlig Svupben? Det er et mærkeligt navn, er det ikke? Der er mange forskellige navne. Man må selv bestemme. Jeg kalder ham på Svupben, fordi det er sådan, det lyder, når han går. Når han går. Ja, så svupper det. Han siger, hans fødder ikke er ligesom vores.
Er det også Svupben, der har lært dig at bygge de der stenhuse? Vi øver os også nu i skolen. Nå. Du bygger også stenhus sammen med de andre børn? Nej, Svupben besøger mig i skolen, og så bygger vi sammen. Men Johannes, hvorfor leger du ikke med dine venner? Du har så mange venner nede i skolen. Lukas er min ven, men Mathias skal tage sand i øjnene på mig. Han er med de sorte nu. De sorte? De er onde. Hvad er det, du kigger efter, Johannes? Johannes, hvad er det, du kigger efter? Hvad kigger du efter, Johannes? Er det Svupben, der er deroppe? Tak for mad, far. Rosa kan ikke forstå, at mor er syg. Hun så ikke syg ud og lå ikke i sengen. Moster Hanne fortæller, at mor har noget, der hedder en psykisk sygdom. Det er en sygdom i tankerne, og de taler om, hvordan Rosa kunne mærke, at mor blev syg. Kunne du også godt mærke, at mor blev syg? Hun sagde, at hun havde meget ondt i hovedet. Og hendes ansigt var ligesom en maske. Men mor bliver rask igen, ikke også? Som Rosas mor. Hvor er okay. Det er ikke den rigtige side her. Far, jeg er træt som et dovendyr. Ja, selvfølgelig skal det. Du skal sove. Godnat, ikke også? Så godt. Jeg har været på arbejde i dag. Det gik okay. Pernille sagde, hun godt kunne se, at jeg havde været syg. Hun har aldrig rigtig kunne lide mig. Jeg så noget i kælderen. Jeg havde udsat vasketøjet, så længe jeg var flov over mig selv. Der var noget derinde i mørket. Noget, der ville have mig. Jeg så hurtigt op, men jeg blev så bange, at jeg ikke kan beskrive det. Jeg tør ikke gå derned igen. Der er sket noget igen nu på arbejdet. Det var sidst på dagen, og vi var alle sammen på legepladsen. Jeg fik øje på Esther, som sad alene og tegnede med noget kridt. Hun har det med at trække sig lidt for de andre. Jeg spurgte hende, hvad hun tegnede. Det var ikke Esther. Jeg frøs. Pludselig løb Esther skrigende væk, og jeg løb panisk efter hende. Hvad er det, der sker med mig? Hvad fanden skal jeg hjælpe dig, når du ikke siger noget, Maja?
Johannes? Johannes? Tomme Karl. Skat, hvad laver du her? Kom. Far er træt. Ja. Hvad laver du herude, skat? Du gjorde mig virkelig, virkelig bange, skat. Jeg er træt. Hvad lavede du i det badekar? Det ved jeg ikke. Jeg vågnede bare derovre, og far er frys. Ja, selvfølgelig. Kom. Hej, Gitte. Hej. Jeg bliver hjemme fra arbejde i dag. Jeg er ikke helt sådan... Ja, jeg tror, vi har fået noget virus eller et eller andet. Ja. Ja. Det er godt. Hej. Ved dæmonisk besættelse er der symptomer, man skal være opmærksom på. Det er blandt andet kvalme, træthed og søvngængeri, men også vanskeligheder ved at sove. Når søvnen endelig kommer, er den urolig og kan være fyldt med mareridt. Andre symptomer har samme kendetegn som psykisk sygdom, hallucinationer og vrangforestillinger, angst, depression, depersonalisering og frygten for sindssyge. Hvis vi går helt tilbage til 1500-tallet, der piskede man de sindssyge med ris lavet af birkekviste for at uddrive de onde ånder. Det er også her fastelavns. Jeg havde en lægesamtale i dag. Man snakker næsten kun om ECT, fordi medicinen bare ikke virker. Så hvis det hjælper, så er det måske meget godt. Sidst du var her, der fik jeg lidt indtrykket af, at ja, det lød som om du havde set noget underligt derhjemme. Det har jeg også
før jeg kom herud. Jeg har virkelig brug for at vide, og vil du please bare være helt ærlig. Er der noget galt hjemme i huset? Eller er det bare mig, der er syg? Johannes har fået noget sygelig ven. Han bygger sådan nogle stendyser op på sit værelse og siger nogle virkelig sære ting. Jeg er bare pissebange om natten, altså. Jeg har det som om, der er et eller andet inde i huset. En eller anden, der overvåger os. Der er en af de andre patienter, Jette hedder hun, som er lektor i historie. Og nej, hun er ikke skizofren eller sådan noget, hun er indlagt med OCD, men hun har fortalt, at man i alle kulturer til alle tider har haft en tro på de her ånder eller usynlige væsener omkring os. De bliver tiltrukket af lidelse og sygdom, og man kalder dem shadow people, fordi det er ligesom skyggen ude i øjenkrogen. Men hvis man kigger på den, så forsvinder den, men man ved jo godt, den er der. Jakob, jeg har set sådan en skygge hjemme i huset. Mange gange. Og det tror jeg også, du har, ikke? Ja, Maja, det har jeg, men det kunne også godt bare være en almindelig skygge, ikke også? Det er en ond ånd, eller en dæmon, eller... Altså Maja, kan du ikke høre, hvor sindssygt det lyder? Jo, jeg kan godt høre, hvor sindssygt det lyder. Jeg ved også bare, at jeg aldrig nogensinde i hele mit liv har været så bange, som jeg har været det sidste stykke tid i det hus. Og der findes så mange historier om dem, og der er nogen, der siger, at det ligesom... De hægter sig fast på et sted, og nogen, der siger på en person, og jeg... Men hvordan får man den væk? Det ved jeg ikke. Men jeg ved, at de gerne vil tilbedes, og de gerne vil frygtes. Men det er svært for dem, så de har brug for nogen, der er svage, og nogen, der har sprækker. Sådan nogen som mig. Jeg tror, den har været inde i mig, Jakob. Og gjort tingene meget svære. Som om den gerne ville næres på mig, eller udhule mig, for så de så indtage mig. Jeg tror, det er det, den er i gang med at gøre ved os alle tre. Og du tror 100% på det her? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg troede, jeg var syg, men nu siger du, hvad du gør. Ja, Hvad skal vi gøre? vi skal have den væk fra Johannes. Han er også begyndt at gå i søvn. Er han det? Tror du, hun har maden i ham? Det ved jeg ikke. Ja, det siger, hun kender nogen, der kan hjælpe. Præster, der kan lave sådan nogle uddrivelser. Jeg ved godt, det lyder sindssygt, men jeg synes virkelig, vi skal prøve at kontakte dem. Okay. Så... Nå, det ser da meget godt ud, det her også, skat. Hvorfor skal vi sove her? Det var meget hyggeligt med sådan en lille ferie. Jeg vil hellere hjem. Hvorfor, Søren? Hvad så med det her Happy Meal? Skal jeg så spise det? Nej, for jeg vil godt have det. Prøv at se, skat, du kan sætte dig her. Skal jeg tage din taske? Ja, det ser helt vildt ud, synes jeg. Hvordan får man noget? Der døde han. Steve døde. Så kan du løbe over til hans ting. Nej, pas på. Hvad havde du en god dag i skolen i dag, skat? Far. Nå, skat. Er det ikke meget sjovt at være på hotellet? Jo, men vi mangler dog mor. Ja, det er rigtigt. Hun skal mindes gang. Skat, ikke de der stænder. Kom, så skal vi børste her. Sådan. Mor kan ikke lide svugben. Og det svugben lider med. Og det svugben kan heller ikke lide hende. Okay. Og jeg vil kun lege med dig. Okay. Skat, nu gider vi ikke snakke mere om ham svugben, hva'? Kom, sengetid.
Johannes? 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 Johannes, Ja, far. hvad laver du herude? Er du gået i søvn igen, eller hvad? Kom her. Kom her. Jeg var bange for... Hvad var du bange for? Var det svurben igen? Han snakker med sur stemme, ligesom dig. Jeg er altså ikke sur. Jeg blev bare bange, fordi du ikke var inde på værelset. Måske er det, fordi han vil have sin gave. Sin gave? Altså, hvad snakker du om? Det ved jeg ikke. Jeg er træt for. Det må du altså ikke gøre igen, skat. Ellers så du væk mig, hvis du bliver bange. Ikke? Man kan svare. Ikke når jeg siger noget til dig. Det gør jeg. Altså, jeg plejer altid at tro, at der er en naturlig årsag til tingene, men der er simpelthen for meget, der peger i en anden retning, og jeg begynder at blive bange for, om jeg er ved at miste forstand. Onde ånder. Altså, det lyder jo fuldstændig sindssygt. Er det det? Er det ikke en måde at forstå det fuldstændig uforståelige af, at jeres verden er brudt sammen? Lad os lige prøve at analysere det sammen. Så kan det være, at det giver dig en tryghed, et overblik. Dine tanker omkring ånder eller tilstedeværelse, det startede, da du havde læst Majas dagbog. Og hendes oplevelse med, at der skulle være nogen ude i gangen. Ja, det passer vist meget godt. Shared psychotic disorder er, hvor en ellers rask person deler en psykotisk persons vrangforestillinger. Og det sker ofte i forbindelse med længerevarende relationer. Særligt, hvor der er et tæt, nært sammenhængende bånd. Jeg er sikker på, at Majas dagbøger var den igangsættende faktor. Og på grund af den belastede situation, så er du ubevidst gået med på hendes forklaring om, hvorfor jeres verden er væltet. Der er simpelthen for meget, der taler for, at der er noget hjemme i vores hus. Mm. Ja. Der er en eller anden... Et eller andet væsen, der vil os noget ondt. Svupben. Lyset, der bliver ved med at gå. Alle de der stendyser. Johannes' helt sindssyge opførsel. Altså, han har aldrig opført sig sådan der før. Apofenia er et fænomen, som vi alle sammen har i større eller mindre grad. Og det er, hvor at tilfældige, meningsløse ting opfattes som meningsfyldte. Og særligt mennesker under følelsesmæssigt pres oplever det fænomen. Og det resulterer i, at troen på genfærd og ånder. Ja, vi har jo i den grad været under et stort følelsesmæssigt pres. Præcis. Når du oplever angsten, så skal du prøve at stoppe op og se, om du kan finde en alternativ forklaring. Ikke bare lad tvangstankerne føre dig afsted. De mange dystre oplevelser, som du har, dem kunne man jo godt vælge at se som nogle metaforer. Vi kæmper med vores indre dæmoner og tanker og handlinger. Det hjemsøger os, og det er som om, at vi ofte tyrer til ældgamle myter for at forstå det uforståelige. Hvorfor oplever du en ånd i dit hjem? Det er jo fordi, at ånden netop er et billede på det uforklarlige. Majas sygdom er uforklarlig. Og I er bange for, at Johannes er blevet besat af den. At den er arvelig. Og myter, de taler til vores DNA, og det har de gjort helt tilbage fra, da vi boede i huler. Altså dæmoni og besættelse, det er stærke fortællinger, men Jacob, de er altså ikke sande. Det er de ikke. Nej. Jeg noterer lige det sidste der. Ja. Hvordan har du det nu? Bedre. Ja. Det var faktisk rigtig rart lige
få nogle andre til at sætte ord på. Skal vi se, om vi kan finde en tid en af de næste par dage? Ja, lad os gøre det. Sådan, skat. Vent lige lidt. Må jeg gå op? Niks. Ud og hænge den op. Så skal du hjælpe mig med at skifte nogle pærer. Sådan, det er bare højere, ikke også? Med uret. Kan du få den i? Godt skær. Johannes. Jeg vil bare sige, at jeg synes, du har klaret alt det med mor, ikke også? Det har du klaret rigtig godt. Jeg synes, du er så sej. Nå, kom. Skal vi se, om den virker. Kom. Stor dreng. Sådan. Ja da. Må jeg gå op nu? Okay, 20 minutter. Hvad er det? Det er forårsruller. Det ser lækkert ud. Så må du spise nogle ris. Hvad er der, skat? Magnus havde fødselsdag i dag, havde han ikke det? Surben og spurgte, hvorfor skulle vi også sove på det hotel? Fordi jeg tænkte, det var hyggeligt. Og sove på hotel. Synes du ikke, det var hyggeligt? Nej, og nu er han sur, fordi han ikke fik sin soa. Sin soa? Hvad er det for noget? Skat. Jeg forstår godt, du er ked af det, ikke også? Det kan jeg godt forstå. Men vi har hinanden, ikke også? Os to. Og så er det altså også vigtigt, at du husker at Svupben. Han er bare en usynlig ven, ikke også? Så vi kan bare finde på en anden ven. Har du ikke lyst til det? Nej, Surben er virkelig. Og han gider ikke at lege med mig, men han gider kun at lege med dig. Johannes. Skat. Skat. Mor, undskyld. Har du lyst til at komme med ned og spille lidt iPad? Eller skal vi bare putte? Jeg ved godt, det er svært. Men jeg gør det så godt, jeg kan. Har du lyst til at lave noget hyggeligt i weekenden? Det kan være, vi skulle til zoologisk have. Lejland. Lejland? Vi skal også have slushers. Ja, selvfølgelig skal vi det. Det er en aftale, vi skal. Men nu skal vi putte, ikke også?
Johannes. Vil du ikke nok gøre så mor ikke dør? Jeg beder dig. Jeg vil gøre alt, hvad du siger. Please. Weißt du, wie frelst das skal? Weißt du, hvem Bibler skal? Jeg forstår at prøve. Jeg forstår at bede. Jeg forstår at blomstre. Nej, Johannes, hvad laver du? Hold op med det! Hvad er det for noget? Du har skåret dig. Ellers kommer mor ikke hjem. Jo, selvfølgelig gør hun det. Hvad er det for noget pjat? Nej, Johannes, jeg vil ikke have det der. Altså, vi gad genkende. Jo, kom her. Sid stille. Skal jeg nå det her? Selvom folkekirken ikke direkte anerkender dæmoni og besættelse, så er der bred enighed om, at det som oftest er en person, der fungerer som katalysator ved tiltrækningen af en ånd. Når ånden mærker, en person er et særligt følsomt eller skrøbeligt gemyt, så holder den sig nær for at få opmærksomhed, for at få næring og for at få indflydelse. Du har ringet til Ole Winther. Jeg er ikke ved telefonen lige nu, men læg en besked, så den er... Den kan se ind i dig, kender din smerte, kender din angst. Ånder skal bekæmpes, ellers bliver de kun stærkere og stærkere. Det bedste våben er den skoppelige vejledning. Matteus evangeliet, kapitel 4, vers 1-11. Jesu fristelse i ørkenen. Så blev Jesus af ånden ført ud i ørkenen for at friste af djævlen. Og da han havde fastet i 40 dage og 40 nætter, led han til sidst af sult. Og fristeren kom og sagde til ham, at hvis du er Guds søn, så sig, at stenene skal blive til brød. Men han svarede, der står skrevet, mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Der tog djævlen ham med til den hellige by og stillede ham på templets tinde og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så styrt dig ned. Matteus evangeliet, kapitel 8, vers 28-34. Da Jesus var kommet over til den anden bred i Gadarenes land, kom 2 besatte hen imod ham. De kom fra gravhulerne og var så farlige, at ingen kunne komme forbi af den vej. De råbte og sagde, hvad har det med os at gøre? Du, Guds søn, er du kommet for at pine os? Et stykke borte gik der en stor flok svin og fandt føde, og dæmonerne bad ham. Johannes. Okay.
Sig trosbekendelsen med mig, skat. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud, Fader, den almægtige. Stop, Johannes, stop. Stop nu, Johannes! Stop for helvede, den er du! Hvad vil du? Fra min søn. Kom nu, Johannes. Jeg forlader dig ikke. Jeg skal nok ordne det her. Jeg forlader dig ikke. Birkvist. Jeg påkalder alle højere kræfter og væsener. Jeg påkalder lyset og kærlighedens kraft. Hvem er du? Forsvind! Forsvind fra min søn! Hvor er du? Johannes! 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 Johannes, min skat. Undskyld. Johannes. Undskyld, skat. Ja. Ja. Det serverer. Ja, selvfølgelig gør det det. Jeg er træt. Kan du ikke godt tisse? Jo. Selvfølgelig. Undskyld, skat. Johannes! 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 Han snakker med søsteren.